gadelyset tændt. Jeg har købt dit ugeblad, mor, og din krydser tværs er sandt. Jeg løber hjem, er der noget, jeg skal tage? Jeg kan tænde fjernsynet, så vi kan slappe af. Hvorfor er din hud lidt rynket, mor? Hvorfor er din hånd så rød? Se hende der i vores blad. Jeg tror hendes hud er se.